Jeg vil nu vise, hvordan du kan logge på din Gmail fra Google startside. Vi vælger en browser. Jeg vælger altid Chrome, fordi den har nogle funktioner, der ikke er på Explorer. Så derfor Chrome til mig. Vi venter og klikker på ikonet, og så går jeg lige ind på Google startside. Øverst oppe i højre hjørne er der en blå firkant, hvor der står login. Den klikker vi på. Min PC er sat til at huske mig fra gang til gang, fordi jeg er stort set den eneste, der benytter PC. Hvis ikke I har bedt den om at huske jer, så skal I allerførst skrive jeres Gmail-adresse. Tryk på næste, skriv koden og log ind. Så er vi kommet ind på vores Google-konto. I øverste højre hjørne står der Gmail. Det er et link. Man kan se, at markøren bliver til en hånd, når den peger på. Det betyder, at det er et link, og vi venstreklikker på linket. Og så er du klar til at læse dine mails, besvare dem osv.